that the wicked are not so. They are like the chaff that the wind drives away. Therefore the wicked will not stand in the judgment, nor the sinners in the congregation of the righteous. For the Lord knows the way of the righteous, but the way of the wicked will perish. Legend of the Phoenix, all ends with beginnings. What keeps the planet spinning? The force from the beginning. Shaggy! Woo! Shaggy! Dreng, vi skal have noget æde, for helvede. Hvad er noget æde? Jeg har pizza derhjemme. Det er fint. Det er hjemme! Nej, stop! Drenge! Ja, du så. What the fuck? Jeg har noget på din sko. Ja, det kan jeg se. Au. Drenge, jeg vil også have en Cuba Libre. What? Med nogle roofies i. Det er Thomas, har fået. Roofies? Jeg har ikke fået roofies. Karaoke, drenge. Prøv at se den. Er der karaoke? Kan du se det her? Jeg ved ikke, om jeg filmer det ordentligt nok. Jeg er nødt til at... for helvede. Og nu lyder det bare ikke særlig fedt. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. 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 Do it. I think you're losing the wrong technique. Oh, come on! Jeg kæmper! Dammit. Macho-næst level. Ja, den faldt lidt der. Ja. Du har meget løs krav nu. Ja, meget løs krav. Du kan lave til en vinæg måske? Ja. Ja, det kunne godt være, at man skulle klippe kravene af, så lave til en vinæg. Ja, jeg tror at klippe kravene af laver til en mega hipster vinæg. Do it. Present has no ribbon. Your gift keeps on giving. What is this I'm feeling? If you wanna leave, I'm with it. Hvor er Hallersen? Hvor er Hallersen? Han er hvad? Hvor er han? Du spørger, hvor er Hallersen, og vi spørger, hvor er Hallersen. Hallersen der! Hvor? Oh. Det er overfaldet ham. Ja. She's a woman to the sun. She's a woman to the sun. She's a woman to the sun.
night to get lucky. Hvad er reglerne, Thomas? Jeg ved det ikke. I don't get this shit. Jeg ved det ikke. Der er nogle terninger. Tryk! Jeg tror bare, du skal satse på noget roulette. Det er craps. Det er craps, undskyld. Det er craps. Sats på 7. Sats på 7. Jeg vil satse på 4. Sats på 7. Jeg vil satse på 4, Thomas. Sats nu på noget, mand! Tøm knappen. Du er fandme god til, Rasmus. Der sker ikke noget. Der sker ikke noget. Ups. Det kan jeg sige. Værsgo. Undskyld.